Jeg er død, altså. Du er det så lækker feeling. Ja, så er det YOLO. What? Oh my god, man. Fuck! Vi wiper ikke! Fuck! Hvorfor kan der ikke ske noget i den guild? Hvorfor kan vi ikke gøre det? Hvorfor skal det være så svært? For satan. Bare rolig af, så sandsynligheden for at du får fail race igen er ikke særlig stor. Hvad fanden døde jeg til først? Her var der en dispel, der ikke skete. Jeg tror lige Acer han døde. Han er væk. Du vil record det her. Han streamer det. Det er okay. What the fuck, honestly, man? Det er så fucked! Vi kan ikke dræbe Manoroth ordentligt. Vi kan knap dræbe Archimond ordentligt. Vi kan ikke få Iron Reaver ned. Uden at delay ringen. Det er der ingen andre guilds, der gør. Det er os, der er fucking autistiske retards. Alle sammen. Hold kæft. Det værste er, det er jo rigtigt. Det der rape, det spiller dog, man.